Filmer du eller hvad, Jeppe? Ja, selvfølgelig filmer jeg. Jeg vil ikke gå glip af det her. Nu burde også snart være den lidt over halv 11. Drengene, så ret hyggeligt det her. Synes I ikke det? Tag dig nu sammen, Peter. Shit, hvad var det? Drenge, hørte ikke det? Hørte hvad? Er du bange igen nu? Det er ligesom sidst, hvor vi skulle lave dørfist. Inden den gamle dag, så er det dig, der ikke ville. Du bakker ikke ud igen. Drenge, hun burde snart være her. Ring, der er hun. Ikke så højt, Niels. Men hvis hun opdager os. Hun er altså mega lækker, hun er. Prøv lige at se på hende, altså. Den måde, hun går på. Nøj, vi var dumme dengang. Jeg bor ud af desperate. Altså, jeg får stadig kuldegysninger af ham på jammen mand. Shit. Vi var helt fortabt i hende dengang. Ja, man skal love for, at udvalget blev større nu, hvor vi startede på gym. Altså Jeppe, kan du sgu vildt varme Maria dengang? Jeppe, du kan sgu da prøve at gå ind til gymnasiefest. Ja. Lad os lige tage dem over, ikke? Var det den sidste? Ja, det var det. Det mener du ikke. Har du drukket den sidste øl? Ja. Du kan da bare hente en ny ramme. Dude, det er din tur. Jeg har hentet øl de sidste 3 gange. Og hvad så? Altså, jeg gør det ikke. Jo, det er din tur. Du tabte Hvorfor er sidste det min kamp. tur? Du tabte sidste kamp. Ja, hvad så, hvis jeg tabte sidste kamp? Jeg har ikke aftalt det. Nej, jeg skal nok hente. Slap nu af. Tak, Jeppe. Tag nu over. Helt ærligt. Hvad sker der for Jeppe? Hvad mener du? Ja, jeg synes du ikke, hans humør svinger helt vildt? Hvad mener du? Han var da mega flink lige nu. Jeg synes, hans humør det er totalt mærkeligt. Jeg tænker på, om der er en eller anden galt. Nej, hvad skulle der være galt, altså? Jeg ved det ikke, men altså, måske savner han de gode gamle dage eller et eller andet, jeg ved det ikke. What? Ja, jeg tænker på, om han er forelsket i Maria. Så det, at Jeppe er forelsket i Maria, det er derfor, han er i dårlig humør nu? Ja, altså, hvis du lægger 2 og 2 sammen, så har Maria fået en kæreste, og det har Jeppe fundet ud af. Når jeg og Maria kom sammen med ham der idioten Rune, ikke? Og han på 3G. Ja, og det kan være, at det er derfor, han er i dårlig humør nu jo. Du kunne høre på videoen før, hans reaktion, da han så hende komme forbi bilerne. Han var mega forelsket i hende. Ja, og hvis han stadigvæk er det nu. Tror du det er derfor? Tror jeg. Vi burde se den video igen. Det synes jeg også, vi skal. Det må være den, der er map. Man er kode på mappen, eller hvad? Hvad er koden? Prøv 1, 2, 3, 4. Nej. Hvad fanden er den så? Jeg husker i 7. klasse var hans kode Bulbasaur 99, men jeg tror ikke, det er stadigvæk den. Wow. Det virkede. Hvem skifter ikke kode i så lang tid? Der er en map der hedder noget med... Wow. Der er mange billeder. Shit, der var... Er det Maria, det der? Det er også... Wow, hun er ung der. Hvorfor har han alle de billeder? Wow, der er mange billeder der. De er alle sammen Maria, jo. Der er gamle, og der er nye. What the fuck? Nu skal vi ikke have nachos i aften, så kan vi se film og hygge. Nu kæft, Maria. Jeg ved også godt, der kommer bold i aften. Jeg skal bare have nogle øl. Nej, Rune. Er du seriøs? Ja, det har vi snakket om. Hallo, Rune.
Hey, hvad fuck laver du? God vågen, var nu? Hvad fuck har du gang i? Hvad jeg har haft gang i? Hvad med, hvad du har haft gang i? Hvad du snakker om? Slip du bare fri, din freak? Tror du virkelig, jeg vil slippe dig fri efter alt det, du har gået og lavet på det seneste? Hvad? Prøv, jeg ved simpelthen, hvad du snakker om. Hold nu kæft. Rune, lad os tale om respekt. Respekt går ud på at tage hensyn til andre og anerkende deres grænser. Det har du ikke været så god til på det seneste. Forhold er bygget på gensidig respekt. Ja, makker. Jeg ved så ikke. For at få respekt bliver man også nødt til at vise respekt. Jeg ved udmærket godt, hvad du har haft gang i på nettet, Rune. Og det er klart og tydeligt, at du har behov for at få definitionen af respekt genopfrisket. Jeg ved godt, det var noget med Tøndermappen at gøre. Hvad snakker du om? Det ved du også godt. Tøndermappen. En mappe med nøgenbilleder af piger fra gymnasiet. Som generelt er blevet delt af klamme typer, ligesom dig. Men er det seriøst derfor, du har taget mig hertil? Jeg tror ikke, det handler om nogle tilfældige piger. Nej, det her, det handler om Maria. Du ved jeg godt, hvem du er. Du har Maria altid snakker om. Ham, der har stalket hende siden folkeskolen. Er det ikke rigtigt? Det er til grin. Det synes alle. Damn my bitch, take a little trip down to the garden, take a little dip. Damn my bitch, take a little trip down to the garden, take a little dip. Through the valley of the shit, through the valley of the shadow of death. That's why I keep a cross on my chest, either that or reverse. Do you believe that Eve had Adam in check? And if so, you gotta expect to sip juice from the forbidden fruit. Down to the garden. Det er godt nok kedeligt, det her samfundsfag. Mindst ikke 2 timer i første skik. Fuck, man. Det er noget lort. Jeppe, det er sgu fedt, at du har fundet dit gamle humør frem igen. Ja, jeg kan heller ikke huske, når jeg sidst var så glad, Jeppe. Men der er sgu noget med det til at snakke om, Jeppe. Der i fredags, ikke, da du skulle hjem. Ja, der sagde du ville hente øl, men du kom ikke tilbage. Nej, men er det et problem? Da? Altså... Jeppe, vi ved godt, hvad du har haft gang i. Hvad fuck snakker du om? Ja, Jeppe ved godt, hvad du har lavet. Hvad snakker jeg om? Det er simpelthen for sygt. Altså, det var fint nok, da vi var mindre, hvor det bare var for sjov, men det skulle gået for vidt, det her. Altså, du er nødt til at stoppe det. Helt ærligt, hvad mener jeg? Billederne, Jeppe. Jeppe, stalkerbillederne af Maria. Hold nu op med at spille dum, mand. Nå, bare det? Ja, det virker måske lidt åndeligt, men det er ikke noget specielt. Det er bare sådan, ja. Det er bare et projekt. Det er fandme et sygt projekt. Du er nødt til at komme videre, Jeppe. Altså, nu hvor Marias kæreste er så forsvundet. Du kan ikke blive ved med at opsøge hende på den måde og stalke. Men hvis du har brug for hjælp, skal du bare sige til, så meget Niels skal nok hjælpe dig med at komme videre. Altså ikke... Jo, der er måske noget, I kan hjælpe med. Jeppe, hvad laver vi her? Jeg troede vi egentlig om, at vi var færdige med Maria. Det var sidste gang, jeg lånte. Jeg skulle bare lige have noget hjælp med noget. Hjælp til hvad? Det er... Nej. Ikke igen. Det er sidste gang, jeg lover. Han er til at filme. Jeg filmer 5-12 år. Ej, det er fucking hjælp lidt. Det er simpelthen for meget. Jeg troede, det var en aftale, når man skulle stoppe med det her. Og nu sidder vi og hjælper. Jeg stadig har det her gamle bras. Ja. Går han ikke ind? Skulle hun ikke snakke med hende? Okay, nu går han. Hej Jeppe. Hvad laver du her? Ja, jeg skulle bare lige sikre mig, at du var okay over alt det med Rune, der skete på det sidste. Ja. Hvordan zoomer jeg? Er det den? Tror jeg. Jeg er inde i et eller andet mærke.
tage hensyn til andre. Det er en gammel video. Og jeg kan deres grænser. Det har du ikke været så god til på det seneste. Jeppe, det er da Jeppe. Forhold er bygget på gensidig respekt. Jes kæreste. Respekt. For respekt. Det var sådan at vise respekt. Ja. Jeg ved udmærket godt, hvad du har gang i på den. Og det er klart og tydeligt, at du har behov for... Ja, jeg har faktisk noteret. Okay. Men vil du med ind? Ja. Det var dejligt.